Christian, du har skrevet en ny krimi. Kan du fortælle os om, hvad den handler om? Ja, den handler om en skizofren person. En person, som faktisk optræder som to forskellige personer. Og det var lidt, inden man inde i bogen finder ud af, at der taler om den samme fysiske person, som optræder under to navne. Så det er en psykologisk thriller, og det er mit bind 1 af en trilogi. Og jeg arbejder i øjeblik på bind 2, så jeg håber, det kommer i slutningen af året, måske i starten af næste år. Ikke? Jeg ved ikke, om du vil have historien, fordi det startede med, at jeg gik på pension. Og så skrev jeg en krimi. Men de store forlag sagde pensionist-krimi, og det lyder interessant, men nej tak. Så oprettede jeg mit eget forlag og udgav bogen for 2 år siden med stor succes. Og så fik Ego Libris fat i den, læste den, sagde, vi vil gerne genoptrykke den, og vi vil gerne trykke bind 2 og 3, du skal bare komme med det. Så derfor er jeg kommet på Ego Libris nu, og er nu hermed herover for at promovere bogen. Hvorfor har du lige valgt at kaste over krimier? Jeg har altid interesseret mig meget for krimihistorier og krimiserier og film. Agatha Christie, Dorsole Sayers. En af mine favorit-krimiforfatter, det er Fred Vargas. Jeg ved ikke, om du kender hende, den franske forfatterinde. Så hvis jeg skulle skrive noget, så skulle det være en krimi. Jeg har altid arbejdet med kampagner og reklamer og sådan nogle ting. Hvis du skulle skrive noget, så skal det være en krimi, det skal være en trilogi. Og det gik jeg så i gang med. Og lavede en synopsis og lavede en research, og så gik jeg i gang med Benet. Og jeg skrev den kun med en korrekturlæser, og overhovedet ikke nogen redaktør på Benet. Jeg skrev det 100% min egen tekst, og det gik lige igennem med stor succes. Ja, hvis du nu skulle skrive en anden genre, hvad skulle det så være? En anden genre? Så skal det være noget okult. Så skal det være noget med noget overnaturligt, som man ikke kan forklare. Lidt hen af, hvad Fred Vargas bruger i sine bøger. Altså nogle mærkelige fænomener, som leder op til en eller anden historie, som måske er svært at forstå med naturlige kræfter, ikke? Når du sidder og skriver du så alene, eller tager du væk? Eller? Jeg sidder derhjemme. Jeg kan faktisk kun skrive, når jeg er alene hjemme. Og så har jeg en metode med, at jeg lægger noget bestemt klassisk musik på, afhængig af, hvad jeg skal skrive. Er det mor action, så er det noget bestemt klassisk musik. Er det romantik eller noget andet, så er det noget andet klassisk musik. Så har jeg en masse notater og noter, går op og ned af gulvet derhjemme, taler med mig selv, går ind og skriver og finder frem til forskellige ting. Men jeg kan faktisk kun gøre det, når jeg er alene. Men idéerne får jeg ude i det offentlige rum. Altså de steder, hvor jeg normalt kommer på golfbanen og andre steder, der foregår min handling. Og det får jeg så lov til at bruge af de pågældende steder, så jeg kan beskrive det nøjagtigt. Men jeg skriver faktisk kun alene. Når nu man skriver, og der er så mange krimier i verden, er man så lidt bange for at plagiere nogle gange? Jo, men der har jeg så været så heldig at få at vide, at min handling faktisk er unik på den måde. Den har ikke set, mener man, i andre krimier. Den er så speciel, at den vækker interesse hos dem, der læser det. Jeg var godt klar, at jeg skulle lave noget, som var lidt anderledes end de her Nordic Noir og de andre ting, som kommer. Så jeg lavede faktisk min helt egen psykopatiske person, som havde et manifest, som han også bruger som begrundelse for sin handling. Og den har ikke rigtig været set før.